Vi er blevet tildelt emnet kommunikation, og under det her emne, så har vi så valgt at arbejde med politisk kommunikation, med fokus på italesættelse af begrebet fattigdom og dets betydning. Og det her emne, det synes vi er relevant i den forstand af politikernes kommunikation til befolkningen, og deres italesættelse af emner har betydning for folks holdninger. Og medier fungerer også som en slags fjerde statsmagt, og derfor så har politikerne gennem medier også stor indflydelse på befolkningen. Ud fra vores emne, der har vi så opstillet en problemstilling, som lyder på, hvordan italesættes fattigdom, og hvilken betydning har italesættelsen har haft for befolkningens opfattelse af emnet. Og for at nå frem til en konklusion på den her problemstilling, så har vi benyttet os af den samfundsfaglige og danskfaglige metode. Og i forhold til den samfundsfaglige metode, der har vi jo så anvendt den deduktive metode, og det vil sige, at vi på forhånd har haft nogle kendte teorier om politiske ideologier og politologiske teorier, som vi så har anvendt på vores empiri, blandt andet for at forstå, hvorfor definitionsmagten af begrebet fattigdom har så stor betydning. Og vores empiri, det består så af en debat mellem Özlem Cekic og Joachim B. Olsen. Og i forhold til den her kvalitative empiri, så har vi jo så benyttet den danskfaglige metode. Og her der har vi så benyttet den hermeneutiske spiral, og det vil sige, at vi som udgangspunkt ligesom har haft en forforståelse af det benyttede materiale, og så hernæst så har vi jo så lavet en analyse og en efterfølgende fortolkning. Og af den her empiri, der har vi så også foretaget en retorisk analyse, det vil sige, at her har vi så indenunder lavet en diskurs-, argumentations- og appelformsanalyse med den hensigt at finde forskel i italesættelsen af nodalpunktet, som så er fattigdom. Så det den samfundsfaglige metode muliggør, det er så at belyse de ideologiske og politiske overvejelser bag parternes kamp for definitionsretten af begrebet fattigdom, samt hvorledes at italesættelsen af nodalpunktet så påvirker befolkningens meninger. Så det er en danskfaglig metode, som gør det muligt ligesom at få en dybere forståelse, og med den, ja, så kan vi sige, at den samfundsfaglige metode gør det muligt at ligesom kigge på nogle overordnede tendenser, og så den engelskfaglige kan så gå ind og kigge på et helt konkret eksempel. Og ved hjælp af de her metoder, så er vi jo så nået frem til en konklusion, og den lyder på, at fattigdom kan defineres på forskellige måder, både relativt og absolut, og det giver hermed altså også et forskelligt billede af antal fattige og omfanget af problemet fattigdom. Og italesættelsen af emnet fattigdom er altså forskellig i debatten mellem Özlem Cekic og Joachim B. Olsen, i det Cekic omtaler fattigdom som et problem i Danmark, mens Joachim B. Olsen mener, at den retorik, som de bruger, er helt forkert, og fattigdom faktisk ikke er et problem i et land som Danmark. Og derudover så havde Olsen flere belæg for sine argumenter, og fremstod altså også derfor som den mest troværdige. Og uenigheden om fattigdom og individets valg af standpunkt i forhold til fattigdom, det kan så skyldes, at der er forskel i de ideologier, som man bekender sig til, også forledet af individet bliver påvirket af personsfaktoren, som her er i forhold til Özlem Cekic og Joachim B. Olsen. Vi har opstillet nogle delkonklusioner for at nå frem til den her konklusion, og jeg har så valgt at lægge fokus på, hvordan politikerne de opnår en troværdighed gennem deres retorik, og derved opnår at vinde definitionsmagten, og derudover hvorledes den her troværdighed har betydning for individets valg af standpunkt
i forhold til fattigdom. Så først og fremmest så har vi altså defineret begrebet fattigdom. Og når man så kigger på økonomisk fattigdom, så kigger man typisk på relativ og absolut fattigdom. Og hvis man lever i absolut fattigdom, så lever man altså for under 1,25 US dollars om dagen. Og den her absolute fattigdomsgrænse, den er altså universel og defineret af Verdensbanken. Og relativ fattigdom, det er så defineret i forhold til gennemsnitsindkomsten i landet. Og i EU der er den så defineret som, at hvis man tjener under 60% af gennemsnitsindkomsten, så er man fattig. Yes. Vi er så gået ind og kigget på vores kvalitative empiri, som så er debatten mellem Özlem Cekic, som er fra Socialistisk Folkeparti, og Joachim B. Olsen, som er fra Liberal Alliance. Og de to debattører, de har så ikke alene modsatrettede holdninger i forhold til fattigdom i Danmark, men de har altså også dels modsatrettede italesættelser af emnet. Det vil altså sige, at vi i den her debat har det der hedder en antagonistisk diskurs. Olsens italesættelse af emnet fattigdom, den er hård og kontant, og hans ekvivalenskæde den indeholder ord som ikke værdigt og forkert og selvforskyldt, mens Cekics diskurs derimod er lidt blødere og mere sympatisk, hvilket er typisk for en venstrefløjs politiker, som skal debattere fattigdom. Vi er altså her gået ind og kigget på, hvilke retoriske virkemidler, som de bruger ligesom i forsøget på at fremstå som den mest troværdige, og så derved vinde definitionsmagten af nodalpunktet fattigdom. Og Joachim B. Olsen, han benytter sig i høj grad af logos. Hans påstand lyder på, at det er muligt at leve et anstændigt liv i Danmark på overførselsindkomster, og for at bakke op om den her påstand, så fremsiger han et belæg i form af et eksempel, som bygger på logos, da han går ind og opstiller nogle konkrete tal i forhold til et forældrespars rådighedsbeløb. Og derudover så laver Joachim B. Olsen også en gendrivelse af Özlem Cekics eksempel, i det at han udtaler, at det er forkert, at venstrefløjen prøver at skabe et billede af fattigdom som et problem i et af verdens rigeste lande. Og hernæst i debatten, så kommer Özlem Cekic nemlig med det eksempel, som, eller et eksempel, som i høj grad består af patos. Hun opstiller nemlig et eksempel omhandlende hendes egen oplevelse som sygeplejerske, hvor hun overværede, at forældre måtte sætte gaffatape omkring deres barns hullede sko. Og det her eksempel, sammen med hendes konstatering om, at der er 65.000 fattige børn i Danmark, det er altså hendes argument for hendes påstand om, at der er fattigdom i Danmark, og det er et problem. Så i og med, at Joachim B. Olsen laver den her gendrivelse, så gør det hende altså mere forudsigelig. Og dertil er hun ikke har nogen eksempler, som bygger på logos, og at hendes manglende belæg, det får hende altså til at virke mindre troværdig end Joachim B. Olsen. Den her uenighed, der er om fattigdom, det synes at være en kamp for definitionsmagten, og en definition af, hvad fattigdom er, og hvad et anstændigt liv er. Den her kamp om definitionsmagten, den kan blandt andet tage udgangspunkt i ideologiske forskelle. Har Özlem Cekic ideologiske udgangspunkt, det er formodentlig socialistisk, og typisk for dem med et ideologisk standpunkt i socialismen, så er det at sikre den her lighed i samfundet. Og her er det typisk, at ulighed nødvendigvis ikke er dårligt, og at graden af omfordeling ikke ønskes at være så høj. Hvis man så kigger på, hvorfor der er den her uenighed om fattigdom, så kan man inddrage
eller forklaret ud fra den politologiske teori Molins model. Den forklarer nemlig, hvilke faktorer, som påvirker individets valg af standpunkt. Og blandt andet her, så har personfaktoren en påvirkning. Og det indebærer her, at politikers troværdighed kan påvirke valg af standpunkt, hvilket i det her tilfælde er den her debat mellem Özlem Cekic og Joachim B. Olsen. Så kan man trække paralleller til, at politikernes troværdighed har stor relevans, at de gennem medierne kommer ud til befolkningen og påvirker deres opfattelse. Her til slut, i forhold til perspektivering, så det her AT6-projekt, det kan så perspektiveres til AT5-forløbet, som var et tværgående forløb mellem samfundsfag og engelsk. I AT5, hvor emnet var det gode liv, der benyttede vi nemlig samfundsfaglige metoder og teorier til at forklare vores empiri, som vi også har gjort i det her tilfælde. Dog så bestod vores materiale eller empiri af engelsk materiale. Men eftersom at den danskfaglige og engelskfaglige metode er forholdsvis ens, da de begge er humaniorer og bygger på den hermeneutiske spiral, som er brugt i begge forløb.